Livet er 10% om, hvad vi bliver ramt af, men 90% hvordan vi reagerer på det. Jeg lever så normalt et liv, som man nu kan. Det er ikke noget, der skal forhindre mig i noget som helst. Jeg var et regulært madøre før det her. Elskede mad. Og hele den glæde forsvandt undervejs i det forløb her, hvor mad det blev noget, jeg var nødt til at tvinge i mig for at overleve. Den er langsomt på vej tilbage igen. Sygdommen og det operation har gjort, at jeg ikke kan spise, som jeg har gjort før. Jeg skal spise små portioner flere gange om dagen og helst hver anden time. Det vigtigste, man skal tænke på efter en operation i mavesækken, det er jo, at ens mave ikke kan rumme den portion mad, som man plejer at spise. Måske er du vant til at kunne spise en stor portion mad, en ordentlig tallerken, eller måske ovenikøbet en buffet. Og her nu skal du i stedet for tænke ind, at du måske ikke kan rumme mere nede i maven, end hvad der svarer til min knyttede hånd. Jeg er nødt til at indtage lidt hele tiden, for jeg har jo det samme behov for at få fyldt benzin på. For jeg ønsker at gøre de samme ting som før. Jeg skal bare have det igennem den her lille bitter mave, hvor det næsten går direkte. Mine tanker kredser meget om, hvornår er næste måltid, hvad er klokken, hvad skal jeg? Hvis du venter med at spise, indtil du er rigtig sulten, så vil du tit ikke kunne blive mæt af den lille portion, som der svarer til min knyttede hånd. Og det vil sige, at du vil komme til at spise for meget. Hvis jeg kommer til at spise for meget, så er det, jeg vil sige, ubeskriveligt ubehageligt. Det er ligesom, at den føler, der skulle sidde og sige, nu er du ved at have spist nok, den er røget med ud i operationen. Når man skal ændre en så grundlæggende vane som, hvornår er det, jeg spiser mine måltider, og hvordan er det, jeg spiser mine måltider, jamen så kan man tage forskellige greb i brug for at blive bedre til at huske det. Der er nogen, der har gavn af at for eksempel sætte en lille alarm på deres telefon, som ringer cirka hver anden time, og så siger, så nu skal du have en eller anden form for snack. Det mit største problem i forbindelse med den her sygdom, det er nok det med at have tabser, som man har. Og man skal nok vende sig til at se en anden person stå i spejlet. Jeg har trods alt tabt 14 kilo. Det kan være hårdt arbejde at holde sin vægt efter en operation. Det kræver, at man spiser mange små måltider i løbet af dagen. Op til 7-8 måltider i løbet af en dag. Men de måltider, man spiser, skal også være det, vi kalder for energitætte. Gode måltider til at holde vægten kan være for eksempel et lille æg med mayonnaise, en klap sammen med ost, en lille portion øllebrød med lidt piskefløde, den slags. Nætterne er et kapitel for sig. Jeg sover med hævet hovedgær, jeg sover med hovedet højt, og det er på grund af den her manglende prop, som gør, at jeg tror ikke, det er syre, der kommer op i halsen, men jeg tror, det er dampende simpelthen, billigere mænd fra maven. Lige nu kører jeg lidt og eksperimenterer med lidt rosiner. Bare lige 3 rosiner. Det er ligesom, at der skal lige smøres, gøres, lægges lidt låg på. Så et eller andet at spise, eller lige op, og så en slurk A38 eller sådan et eller andet. Og det er som regel ved 3-4 tiden om natten. Følelser om fremtiden, det er, at jeg har ikke kraft mere, og jeg lever så normalt et liv, som man nu kan med de få skavanker, jeg har fået af det er operation og kemo, men det er ikke noget, der skal forhindre mig i noget som helst. En af mine grundholdninger og grundfilosofier her i livet, det er jo, at livet er 10% om, hvad vi bliver ramt af, men 90% hvordan vi reagerer på det. Vi kan ikke altid bestemme, hvad vi bliver ramt af, men vi kan altid bestemme, hvordan vi vil reagere på det. Og jeg kunne godt vælge en approach og sige, at det er også skidt, og jeg kan ikke, og jeg vågner om natten, og jeg kan ikke spise, og jeg skal sove på ryggen, og jeg skal ligge højt. Men jeg kan ikke ændre noget på det, og derfor så er min tilgang mere at acceptere det, og så finde den bedste vej rundt om det.